Goddag, Clarence. Du har badet herude siden august 74, hvor svømmehallen blev åbnet første gang. Nu har du måttet mangle dit morgenbad i nogle måneder. Ja. Hvad har det gået med det? Jo, altså nu er det ikke helt nøjagtigt, for jeg var her ikke lige fra starten. Aha. Det er cirka 15 år siden det startede, ikke? Så den dato den er ikke helt nøjagtig. Men det er også helt godt i 15 år. Ja. Har du savnet dit morgenbad, mens svømmehallen er bygget om? Det har jeg. Det er soundbite. Hvad er du så gjort? Ja, så 1. maj lukkede svømmehallen her. Så tog jeg min cykel og kørte til Fredericia svømmehallen. Men det er ikke det samme som Strib svømmehallen. Nej, men så må vi jo håbe, at du er godt tilfreds med det hele derude nu. Den er jeg kendt med jo, Strib svømmehallen. Efter mere end et halvt års gennemgribende istandsættelse, kunne svømmehallen i Strib atter tages i brug. Indvielsen fandt sted lørdag den 27. kl. 14, og derfor måtte et igangværende svømmestævne afbrydes. Den første taler var svømmehallens formand, Arne Schmidt Andersen. Den talemåde, at det skal være galt, før det bliver godt, passer det, så er der ingen tvivl om, at så må det blive godt nu. For det var galt, meget galt, værre end vi næsten troede. Negativ omtale, tekniske og økonomiske problemer, det er det, der mest har været på tale, når man har hørt om Strib svømmehal i medierne. Sjældent om et fremsynet initiativ, et gode for alle forbrugere, en middel til at holde os ældre i gang, en vigtig mulighed for at restituere sygdomsramte og tilskadekommende, en mulighed for børn og unge til at fornøje sig, uden at tage skade på læge eller sjæl. Tværtimod, det er også, hvad Strib svømmehal har været. Efter disse oplysninger var det Jørgen Krat, rådgivende ingeniør ved Axel Nielsen AS, som talte om byggeriets forløb. Istandsættelsen beløber sig til ca. 6 millioner kroner, og som arkitekt har man haft Duedal. Borgmester Sten Dahlstrøm var indforskrevet til selve indvielsesceremonien. Så vil jeg gerne have, at vi alle udbringer et trefoldigt leve for Strib svømmehal og den fremtidige brug. Strib svømmehal, længe leve! Hurra! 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 Så vil vi genindvige Strib svømmehal ved, at den 77-årige Clarence og Jytte Jølund, de foretager springen. Efter denne ceremoni var der demonstration af spring. De tilstedeværende fik et godt indblik i de forskellige typer spring. Og de første spring, man som begynder at lære, det er benspringene. Og det, der er vigtigt, det er, at man selvfølgelig skynder sig at komme op på vippen, så der kan blive sprunget så mange spring som muligt. Men at man, når man sætter af, har hoften lige over fødderne. Det er vigtigt, hvis I lægger mærke til armene, så bliver de svunget helt op over hovedet for at holde balancen. Det er samme på et benspring. Nyindvielsen afsluttes med en reception, og her talte vi med formanden. Arne Schmidt Andersen, du har været formand for Strib svømmehal i gennem mere end 15 år. Og nu har I lige genåbnet, og svømmehallen er så godt som ny, kunne man måske sige. Men samtidig er der blevet sat en lille prisforhøjelse på billetterne. Kunne du fortælle lidt om det? Ja, det er jo klart, at den prisforhøjelse den er for så vidt ledt i luften igennem flere år. Men at de omkringliggende svømmehaller har været kraftigt understøttet end vores, så har de altså kunnet holde prisen ned på det niveau. Og det har vi jo selvfølgelig også af konkurrencemæssige hensyn været nødt til. Men den prisforhøjelse, der er truffet andre steder, er højere og større end den, vi har foretaget den her gang her. Det er jo ikke ligefrem, fordi vi vil udbyde vores kunder, men vi vil meget gerne så nogenlunde forsøger at få en rentabel drift. Ja, men I kan også byde på nogle nye faciliteter her i Strib svømmehal. Hvad er det for noget? Ja, altså hele svømmehallen som sådan, den er jo blevet renoveret. Der er jo blevet etableret et meget, meget avanceret rensningsanlæg for vandet. Det passerer igennem rensningsanlæg. Alt vandet passerer igennem i løbet af 3 timer, og det er meget for 700.000 liter vand at blive pumpet igennem i løbet af 3 timer. Så er der jo altså vores kondirum og vores sole, der er blevet udvidet
med ligesådan er vores saunaer, der er blevet en større saunaer, og vi har måttet foretage også en kraftig udvidelse af vores brusekapacitet, der jo altså det store besøgstal, vi har, der var det jo ved at knippe med, at man kunne komme hurtigt nok igen brusesystemet. Så er der blevet lavet et klublokale til Strips, til svømmeklubben Delfinen, som har over 1000 medlemmer, så et klublokale til cirka 35 personer, må jeg absolut sige, at være et absolut minimumskrav. Så har handelsbytøren fået et kontor, hvad han har manglet hårdt før, og så er der blevet lavet et omklædningsrum for damer og herrer, og der tilhørende bruser toilet til tennisklubben, som er nabo til svømmehallen, som for øvrigt ligger på svømmehallens jord. Men jeg siger tak for interviewet. Ja.